Godt at se jer, drenge. Godt at se jer. Ah, shit. God, dreng. Det er fornøjelse. Hej, Axel. Hej. Nå. Kom med. Hej, Stig. Godt at se dig. Er Kai også kommet? Ja. Ciao ragazzi! Bello! Hvordan siger det? Hold nu. Ej, hvor er det sjovt. Er det ikke cute? Hvad står der, må jeg se? Jeg serverer til Cardellas bedste forældre. Det er op til bordene, ja. Så de skal se på bordet. Og her, Cardellas merchbrød, forkæl dig selv. Og så Ej, du er langt til sådan noget der. Og så har jeg lavet alt muligt andet, og så står der alt muligt. Jeg er bare så småt ved at skide i bukserne. Og de er fine, mine bukser, og de er nye. Og det vil være trist at skide i dem allerede nu. Ja, jeg har allerede skidt med. Vi er ikke så nervøse, men vi er meget nervøse samtidig. Vi sveder, og det bliver godt, og det er lige om lidt, og der er mange ting i det. Der er ikke styr på en skid lige pludselig. Folk glemmer, hvad de skal gøre. Men jeg glemmer også lige pludselig. Har jeg glemt alt? Altså, det vi skal sige ind imellem numrene og sådan noget. Skal det nemlig. Jeg laver lige en. Men det kilder, ikke? Jeg kan ikke være mig selv. Nej, jeg synes, det kilder sådan helt. For nu bliver jeg bare underlig. Altså, jeg kan mærke lige nu, jeg ved slet ikke, hvad jeg ved ikke, om vores crowd er sådan nogen, der bliver imponeret over, at jeg kan tage pull-ups. Eller om de synes, det er lidt bøvet. Selv, jeg er ikke kunne tage pull-ups. Ja. Jeg har svært Så jeg har det ikke så godt i kroppen lige nu, hverken fysisk eller psykisk. Nej, overhovedet ikke. Jo, det bliver fedt, men altså lige nu er min fysiske forfatning rigtig dårlig, fordi jeg hopper op og laver pull-ups. Det har jeg aldrig prøvet før at lave pull-ups, så det gør lidt ondt. Skal du forklare, hvad du sidder og laver lige nu, egentlig? Jeg er helt overstresset. Jeg kan se, at jeg sidder og sveder over Kajs... Det er fordi Kaj, han er typen, der klager enormt meget. Han klager hele tiden. Der er lidt, der er godt nok for Kaj. Så derfor så endnu en klageepisode. Jeg efterhånden som producer har jeg jo vendt mig til det. Den stage er i. Skal vi have... Fjern jeres ting! Fjern den! Væk! Vi har en herovre på maskinen! Væk! Står du om på en t-shirt lige nu, så godt? Det er sjovt, det er slet ikke for mig straks. Nej, det er ordentligt min. Nej, det er slet ikke for mig straks. Men der er noget med dig at stå på ting. Du lægger ikke rigtig mærke til, når du står oven på noget. Okay, men fuck, ligger også en t-shirt her, undskyld, jeg siger. Det var den sidste nadver jo. Hvem bliver forrådt? Der er jo nogen, der bliver forrådt i dag. Vil jeg ikke være Jesus i vores band på en eller anden måde? Poeten. Så Kaj, Fredsbekæmper. Jesus er poet. Fredsbekæmper, nej, freds. Tænk, hvis det er vores sidste nadver, drenge. Altså, hvordan kan de bare sidde og hygge sig derovre? Hold nu kæft, hvor er det ubehageligt, det her. Over vores malerdragter. Positive tanker, husk styrken. Husk nu på, at du er en fighter. Længe den der akavede stillhed. Jeg synes godt, du må stå endnu længere tid. Og det er ikke meget sjovt, jeg ligger mig ned, ligesom man skal rejse. Det er meget sjovt, den der civile kom nu. Nu kan jeg mærke, nu bliver det godt. Du kan mærke den gode energi. Altså, det var virkelig ubehageligt lige før. Nu er det virkelig godt. Det bliver jo bare et fedt show, ikke? Hanse, lade, frase, Johnny Hanse, lade, frase. God koncert, folkens! Hvad er klokken? Er nogen, der har 31. Okay, så vi venter bare til klokken 33, bare hilse. Guys. Jeg tror, det er det længste sekunder. Jeg kan lige komme ud. Lige nu. Det er fucking lige nu. Fuck det, og om der er et eller andet, der fisk, der går galt, og det ene og det andet, og man kommer forkert ind. Og fuck er ligeglade, mand. Ja, fuck Firer det godt. Vi har gjort noget, som aldrig har lavet før, mand. Ja, det er rigtigt. Kom nu. Altså, det bliver så sindssygt, det her. Det bliver crazy. Det bliver virkelig crazy. Og det bliver fedt. Vi skal bare lige ind, og så er det... Bryst som sindssygt. Ja, vi skal ryste helt, vi skal helt... Og benene er også med, og... Ja, det er
I er fucking gode. Alle er fucking gode. I er fucking gode. Vi står i min fucking traktor her. Som en fed mand i læderbukser. Og de siger, du kan smage, at jeg lugter. Slet renser, og du drikker resten. Og så lader jeg musik og rører mig ligesom resten. Venter på terrassen, venter ned ad trappen og så. Det er nær til min hoved, og jeg kan gå, har jeg tabt dem. Selv fik mig fyret, for jeg kom ikke til at flyve. Så Willy, kom ud, kan jeg bade med mig? Hvor jeg har fucking underbukser i munden, og jeg vil gerne have dem på. Kai! Har du været bad, Simon? Ja. Kai! Nu hælder jeg Red Bull ud over min krop. Nej, Willy, jeg skal fucking kræfte dig, Willy. Nej, pande. Hallo, jeg skal have lov at gå i bad, mand. Hvor er der pande? Kom nu med herind. Vi går i bad i en alkoholfri i det mindste. Kom, jeg går da fucking ind bag. Jeg går til at